Et herligt syn i Givskuds Zoo. Det er tidligt om formiddagen, og girafferne skal en tur ud på den store savanne. Ud at strække benene efter en nat i stallen. Selvom det stadigvæk er vinter, er det ikke glat i dag, og der er ikke fare for, at de skvatter på deres lange ben. Saiger, vores store girafhan, følger trop til allersidst. Han sover nemlig for sig selv. Imens kører Henrik sin traktor ind i anlægget. Han skal ind at gøre rent i stallen. Henrik, i dag der ser det ud til, at du får arbejdsro, fordi det havde du ikke i går. Nej, i dag der er det lidt bedre temperatur udenfor, så derfor så er girafferne gået op på savannen. I går der var det jo noget køligere, der havde vi jo let frost, og så er girafferne lidt kuldskær, så går de ikke så langt væk hjemmefra. Så gider de ikke gå helt ud på savannen? Nej, de kan godt gå ud af vandet, men der går som regel ikke ret lang tid forinde, så skal de ned og se, om ikke snart er færdig med at gøre rent, så de måske kan være heldige at få lov til at komme ind igen. Men det ser ellers hyggeligt ud, fordi du får besøg af dem. Ja, men det er faktisk også ganske hyggeligt, at de kommer hen og kigger. Det er jo især Signe, som var det første flaskebarn, vi havde her i parken. Ja, undskyld Henrik, hvis vi lige må afbryde for en kort bemærkning. 10 minutter går der, så er girafferne tilbage fra savannen for at overvære dagens arbejde. Mere interessant var de store vidder, så altså heller ikke. Græsset er jo heller ikke grønt endnu, men vi kom fra Signe. Hun er meget nysgerrig, og jeg ved ikke, om man kan sige, at hun er knyttet til mennesker, men hun holder i hvert fald tit øje med, hvad vi laver også, hvis vi om sommeren går ud på savannen og sætter grene op osv., så er Signe altid den første, der kommer hen og kigger. Men de ser jo lange ud i forhold til den bil. Kan de ikke hoppe over den? Det har de aldrig gjort. Om de rent faktisk kan, det tror jeg ikke. De er jo ikke ligefrem springheste. De står pænt ved kanten af vognen, og så står de og kigger ind. De er bare nysgerrige? De er nysgerrige. De vil gerne se, hvad jeg laver.